Jeg har jo lovet, at rundvisningen fortsætter, og vi bliver nødt til at dele den op i nogle bidder, fordi vi er så heldige, at vi har rigtig mange kvadratmeter at vise frem, i hvert fald i vores regi. Så derfor starter vi lige stille og roligt. Vi lader som om, vi lige er gået ind ad hoveddøren. Det regner udenfor, så vi lader bare som om. Det her det er hoveddøren, og igen, det er nu den gamle bagdør i Brugsen. I dag er det jo så vores hoveddør, fordi vi vendte helt rundt. Du står i øjeblikket i garderoben, og det skal jo siges, at du nu besøger et spillested på en lukkedag. Altså på en død dag, kalder vi det. Og det vil sige, at vi roder. Det lever du med. Men vi roder på døde dage, for det er der, vi skal have fikset alle de ting, der er gået i stykker, eller noget, der skal laves om, eller et eller andet lignende. Og det her er faktisk et meget godt eksempel. Hov, jeg glemte at vise noget. Der er koncerttoilettet derinde. Det var det. Men det her er faktisk et meget godt eksempel på, fordi at vi har jo teaktræsstole som vores stole til publikum. Og det er ikke meningen, at man skal behandle dem sådan, som vi behandler dem. Så de går i stykker indimellem. Så min gode pedel, han har altid en bunke af stole, han lige kan få fikset. Og det er derfor, at det her meget fine rum med vinduesvægge, keramik, glasurbrød, med vinduesvægge, at det er lige her dag, der bliver der fikset teaktræsstole. Det er sådan, det er, men forretningen udvikling, så sker der altid noget. Men vi er jo nu gået ind i det store rum i 18B, faktisk. Mange kalder det koncertsalen. Det synes vi er lidt voldsomt ord, så vi kalder det enten bare koncertrummet eller det store rum. Det her det er det store rum. Det er herinde, hvor sådan selve Brugsen det var. Og hvis du kan huske, da Brugsen var, så skriv endelig en kommentar, da Brugsen var på Nørregade. Det var sjovt at høre fra dig. Man gik ind i gamle dage, det er den gamle hoveddør. Der var glasburet, hvor man tog sin indkøbsvogn, gik igennem sådan en... Og så tror jeg måske, der var kasser herovre. Vi har jo ændret alt, der ikke er gule mursten og fliser på gulvet. Altså faktisk pillet ved alt andet, da vi overtager det i 18. Men herinde har vi konferencer, vi har bryllupper, vi har arbejdsophold, vi har ledermøder, vi har kemikhold, når vi har det. Så er det også herinde. Det er herinde, hver gang vi skal rode eller fylde meget, så er det herinde, det foregår i 18B. Det er i det her rum, der har jeg haft tusind, det der føles som tusindvis, heldigvis i mit hjerte, af dejlige aftener. Koncertaftener, hvor der har været gode folk, der har stået der og udøst generøst, at der er så talenter. Tænk at være så heldig, hva'?